Okay, vi vil starte med at bevise B. Og det her det er forskriften for A, og det her det er forskriften for B. Da grafen for f går gennem punktet x1, xy, gælder y1 er lige med b gange a i x til 1. På samme måde gælder, at y2 er lige med b gange a i x til 2. Derefter isolerer man b i ligningen, så y1 er lige med b gange a i x til 1. Så dividerer man med a i x til 1 på begge sider af lighedstegnet, så y1 divideret med a i x til 1 er lige med b. Og så har man bevist formlen for b. Nu vil vi bevise formlen for a, og vi dividerer de to ligninger fra før med hinanden. Så man tager y2 divideret med y1 er lige med b gange a i x til 2 divideret med b gange a i x til 1. Så forkorter med b i brøken på højre side. Y2 divideret med y1 er lige med a i x til 2 divideret med a i x til 1. Så bruger man potensregnereglen a n er lige med a m minus n. Så det bliver y i 2 y1 er lige med a i x til 2 minus x1. Så tager man den x2 minus x1, det rød, på begge sider af lighedstegnet. x2 minus x1 kvadratroden af y2 divideret med y1 er lige med a. Og vi har nu bevist formlen for a.